Det er den nye probe fra Viavi, en INX 760, som er nyeste skud på stammen fra Viavi, og dermed hviler oven på 25 års erfaring inden for test af fiberhoveder på renhed og kvalitet. Det er den absolut hurtigste og mest effektive probe, de nogensinde har lavet, især fordi den ikke kun er hurtig i selve testfunktionen, men også fordi der er fjernet adskillige procedurer, som sætter hastigheden ned. Chipene, som vi benytter på dem, har en auto-ID, så hele opsætningen sidder faktisk i chippen, så snart man skifter, så kender den opsætningen på det, man skal teste. Vi tester flere forskellige typer connectorer med den samme enhed her. Vi tester multifiberkonnektorer, MPO, MTP, og vi tester duplex, f.eks. LC, UPC, og vi tester singlefiberkonnektorer. Men lad mig vise, hvordan vi hurtigt og effektivt skal skifte fra den ene connectortype til den anden. Lad mig demonstrere først, hvordan vi tester en MPO, i det her tilfælde en multimode. Den blev rød, så derfor er det en fejl. Vi skal enten rense vores connector, eller vi skal udskifte den til en, der dur. Lad mig vise test af LC UPC Duplex. Den blev grøn, så den er godkendt, og vi kan gå videre med en SC UPC Simplex. Det blev også grøn og er hermed godkendt, så vi kan gå videre. Jeg håber, du har fået lyst til at lære INX 760 bedre at kende. I så fald er du velkommen til at kontakte BBT på 45 41 20 40 eller eventuelt på mail info@bbtfiberoptik.dk. Tak.